Det blev grøntsager, vi lavede, fordi jeg elsker det med, at man planter et frø, og man ser det gro og blive til noget, og så høster man. Så har man sådan en livscyklus. Mad er for mig rigtig mange ting. Både det, at man selv har lavet det, og man kan bare gå ud og hente det. Og at man går ind og arbejder med de her råvarer, og er stolt af det, man laver. Bliver virkelig bevidst om kvaliteten af den mad, man spiser. Samtidig med, at det er et kæmpe fællesskab. Grøn Thy, det er flere ting, men det er primært startet for at lave en arbejdsplads til mennesker fra kanten af arbejdsmarkedet. Mit navn er Gitte, og jeg har stiftet Grøn Thy. Jeg var 19 år gammel. Jeg var lige blevet 19 år gammel, da jeg var i den her trafikuheld. Sammen med hele min familie, altså min mor, far, min søster og en fætter. Og alle i den bil blev førtidspensioneret. Altså, det ville jeg bare ikke. Jeg var først lige begyndt, de kunne glemme det. Men så fik jeg at vide, at hvis ikke jeg stoppede nu, så endte jeg i en kørestol resten af mit liv. Og det var slut. Og så væltede min verden. De første par år derefter, der kunne jeg slet ikke overskue at stå op om morgenen, for jeg tænkte, hvordan skal det nogensinde blive aften? Og når jeg gik i seng om aftenen, så tænkte jeg, hvordan skal det nogensinde blive morgen? Og derfor gik jeg. Men på de gåture fandt jeg også mig selv, og så begyndte jeg at tænke fremad. Hvad skulle jeg lære af det? Hvem er jeg egentlig kernen, og hvordan kan jeg være den bedste udgave af den, som jeg er, med de ting, jeg har i min rygsæk? Og så tænkte jeg skal ikke være førtidspensionist. Jeg skal åbne en virksomhed, som kan hjælpe mennesker med at blive til hele mennesker. Derfor lukkede jeg Grøn Thy op. Der er bare en sindssygt god stemning herude. Altså Grøn Thy er jo sat i verden som sådan et hjerteprojekt. Så jeg bruger jo alt min tid på at hjælpe de her mennesker, som kommer. Hvis vi er her alle sammen, så er vi 16 mennesker. Og der er ingen ordinær ud af de 16. Der er mig, så er der 2 pensionerede landmænd, og resten er sårbare mennesker. Nogle gange sammenligner vi dem lidt med et træ, hvor bladene er faldet af. Men det kommer igen til foråret. Det kræver rigtig, rigtig meget, rigtig, rigtig tit, at passe på de her mennesker. Der vil altid være nogen, der har en dårlig dag. For mig er det bare vigtigt, at når jeg ser, at de møder ind, så holder jeg øje med dem. Kigger på deres øjne og ser deres holdninger og mærker efter på dem. Det vigtige for mig er, at når de tager hjem, så tager de glade hjem. For mig er det rigtig, rigtig vigtigt at være ude i naturen. Og så synes jeg også bare, det der med at have hænderne i jorden og arbejde sammen og svede og grine og fryse og græde og blive trætte sammen, det kan bare noget. Man får virkelig fundet hinanden i alle de her processer, samtidig med at man udvikler noget som mennesker. Og så elsker jeg på samme tid, at lige så meget som vi passer på mennesker, så passer vi også på den jord, vi dyrker. Så vi gør noget godt for helheden. Det er fuldstændig ligegyldigt, om man er førtidspensionist, om man er direktør for Novo Nordisk. Det handler om, det er ikke, hvad man er, men hvem man er. Jeg plejer at sige, at jeg kan ikke redde hele verden, men på de der 12-14 hektar, jeg har med at gøre, og den flok mennesker, som jeg har med at gøre, der vil i hvert fald gøre, hvad jeg kan. Ja, så derfor bliver det grøntsager.